Vidste du, at EU-parlamentet har foreslået, at EU-borgere, der har haft arbejde i deres eget hjemland, skal kunne komme til Danmark og arbejde og efter en dags arbejde modtage danske dagpenge? EU presser vores løn og arbejdsforhold og blander sig alt for meget. Derfor så er det på tide, at vi tager magten tilbage.